skyggen i mit øje. En multiplot historie. 27. draft af Ole Bornedal. Verdens bedste replikforfatter. Fade in. Interiør 1945, familien Jensens hus. Morgen. Vi er hjemme hos familien Jensen, der er med i filmen for at give filmen et dansk islet, så danskerne kan følge med i filmen, selvom begivenheden i denne film egentlig centrerer sig omkring den franske skole og nogle mennesker fra The British Royal Air Force. Ellers kunne filmen ikke få 16 millioner kroner i støtte fra det danske filminstitut, plus det er en god idé. Nå. Men året er 1945, hvilket man blandt andet kan se på, at der ligger en avis med titlen 1945 på bordet hos familien Jensen. Hjemme hos familien Jensen er det rigtig hyggeligt, hvilket man blandt andet kan se på avisen, men også på solens skinner ind af de hyggelige småsprossede vinduer, og der står store hyggelige boller på et flot blåt fad midt i stuen, som man bare kan tage, hvis man bliver sulten, også selvom der er krig. Vi åbner med en voice-over. Hen over et billede af familien Jensen, der spiser boller. Idyl. En idyl, der snart skal brydes. Familien tæller mor, Tove Jensen, 40, far, Torkild Jensen, 42, lillebror, Torleif Jensen, 7, og storebror, Torbjørn Jensen, 16. Det er ham, som har voice-overen, fordi man er inde i hans dagbog. En dagbog, der senere bliver fundet af en dreng i 2019. Så man kan få sat historien i et nutidigt perspektiv, for ellers tror jeg ikke, at man forstår historien så godt. Torbjørn voiceover. Goddag, mit navn er Torbjørn, og dette er min dagbog. Jeg bor tæt på den franske skole, den er flot, synes jeg. Der er krig, det er surt, synes jeg. I skolen bliver jeg rost for mit maleriske sprog. Det er rart, synes jeg. Måske jeg en dag bliver digter, hvis jeg ikke når at dø inden, fordi jeg skal lege helt på den franske skole. Vi er nu færdige med voiceoveren, og i stedet siger Morten Tove. Sikke et kig, vi har over til den franske skole. Far Torkild. Ja, må jeg godt få en bolle? Mor Tove. Ja, det må du gerne. Far Torkild. Tak, siger far Torkild, mens mor rækker ham en bolle. Torleif og Torbjørn sidder og pjatter med hinanden, mor Tove. Sig mig en gang, hvorfor sidder I to og pjatter med hinanden, Torbjørn? Fordi det er sjovt, Torleif. Han er dum, siger Torleif, der har en magisk arm, som vi vender tilbage til senere i filmen, men som vi lige får præsenteret her i vores præsentationssekvens. Man kan se, at armen er magisk ved, at Torleif kun har tre fingre på hånden på armen, for at vise, at handicaps ikke er en byrde, men en styrke, parentheseslut. Torleif continued. Se min magiske arm, Torbjørn. Hvad er det nu, at du kan bruge den til? Torleif. Mine fingre ved altid, hvor der skal pilles. Jeg er god til motorer, en evne, jeg skal bruge senere. Torbjørn. Nå ja, siger Torbjørn, hvis want er at skrive dagbog, og hvis need er at komme ud i den virkelige verden i stedet for at skrive dagbog, og hvis ghost er, at der ikke er nogen, der læser hans dagbog. Alt under fred og idyll i det lille hjem, plus de har en hund, der hedder Torsten, hvilket gør den gør, fordi der kommer et postbud og giver vendepunkt i scenen. Derovre, det var næsten den Kim Larsen-sang, som familien Jensen er i gang med at høre. Parenthes, lige meget hvilken de alle går, parenthes slut. Postbud. Så er der post! Far Torkild. Spændende. Klip til titelsekvens. Sort skærm til tonerne af Kim Larsen, som lidt bliver her stille, på grund af, at jeg også gerne vil lave en film om Kim Larsen, men desværre ikke kunne få lov til at lave en film om Kim Larsen, hvorfor jeg har taget en kunstnerisk beslutning om at lade Kim Larsen være soundtrack til filmen. Både som diagetisk lyd, der er i filmen, som når 1945 familien Jensen hører Kim Larsen i deres hyggelige spisestue, og som score til filmen. Parenthes samlede versioner i filmens uhyggelige scener, parenthes slut, og som regel soundtrack, man kan købe, når filmen kommer ud. Fade ind fra højre kommer titlen Skyggen i mit øje. Efterfulgt af en film af Ole Bornedal, der står med adekvat store røde bogstaver. Efterfulgt af en film, der er skrevet af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der er instrueret af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der primært er klippet af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der er lydlagt med hjælp fra Ole Bornedal. Resten af dem, der har lavet noget på filmen, nævnes i rulleteksterne efter filmen. Eksteriør. 2019, familien Jensens hus. Dag. Vi er nu hos 2019-udgaven af familien Jensen, der tæller mor Hanne, far Hans, lillebror Hans Emil, 7 år, og storebror Hans Holger, 16. Der holder en flyttebil i baggrunden, men ellers er der solskin og en flagstang.
parentes. Man kan... kan man godt, selvom man er i det indre København på grund af idyl, parentes slut. Mor Hanne har et fad med hjemmebagte boller i hånden, parentes spejler 1945, parentes slut. Mens Hans Holger er både utilpasset, parentes kan man høre på sproget, parentes slut, og utilfreds. Hans Holgers wonde er flyttet tilbage til Lunderskov, hans nide er bo ved siden af den franske skole, og hans ghost er hans hår. Hans Holger. Jeg er utilfreds, siger han og kigger utilfreds på sin mor, der siger, hvad mener du? Vi bor jo lige ved siden af den franske skole. Hans Holger. Jeg gider sgu da ikke at bo ved siden af en eller anden fucking spørgselsskole, siger Hans Holger, mens far Hans begynder at bære en flyttekasse ind, mens han lærer Hans Emil lidt om fortiden. Far Hans. Der var jo engang krig i Danmark. Så blev den franske skole bombet. Hans Emil. Spændende. Far Hans. Ja, du kan læse mere om det på din iPad, siger far Hans, mens Hans Holger snubler over en brosten og lander i en busk, hvor han tilfældigvis finder Torbjørns dagbog. Hans Holger. Fucking sindssygt dagbog, jeg har fundet, siger Hans Holger og åbner den på side whatever. Udstrømmer Torbjørns stemme som voiceover. Torbjørn voiceover. Kære dagbog, i dag har jeg spist boller med min familie. Det var hyggeligt. Jeg er forelsket i Madeleine, der går på den franske skole. Hun har flot lyst hår og krystalklare blå øjne. Hende vil jeg gerne ligge med. Hans Holger kigger på dagbogen og siger så til sig selv. Hans Holger. Fucking sindssyg dagbog, jeg har fundet. Der er gammeldags porno i alt muligt. Solen skinner. Du har lyttet til første afsnit af Skyggen i mit øje. En multiplot historie. Og verdens bedste replik for fader Ole Borndal. Scene 4. Skyggen i mit øje. Og verdens bedste replikforfatter. Ole Bornedal. Scene 4. Eksteriør. 45-familien Jensens hus. Dag. Vi er tilbage hos 45-familien Jensen. Eller det vil sige, nu er vi uden for deres hus på en hyggelig brostensbelagt gade, hvor solen skinner, og hvor der kører en flot gammeldags bil forbi, fordi så kan man se, at vi er i de gamle dage, hvilket ellers er godt kan være lidt svært at se på grund af, at vi ikke har så mange penge til at lave filmen for. Parenthes, fuck finansieringsmulighederne i det her lortland, parenthes slut. Og fordi jeg har valgt at kaste de samme mennesker til at spille både 1945 og 2019 familien Jensen på grund af smart og symbolværdi. Vi er nu tilbage med de to sønner Torleif og Torbjørn, der spiser hjemmebagte boller, mens de står og er i gang med at reparere en cykel ved hjælp af Torleifs magiske arm, som man kan se er magisk ved, at der kommer blåt lys ud af den. Vi hører en pling-lyd, og så er cyklen repareret, hvilket vi finder ud af ved, at Torbjørn siger, så er den cykel repareret, hvortil Torleif svarer, ja, det er den rigtig nok, hvortil Torbjørn svarer, det er meget belejligt, at du har en magisk arm, når nu vi lever af at reparere cykler. Vores far er jo cykelsmed, og vi hjælper ham nogle gange, så vi kan få lommepenge. Men her i 1945 har pengene jo en helt anden værdi end i 2019, tror jeg i hvert fald. Her får man måske kun 25 øre per cykel i stedet for 100 kroner. For at give noget subtil eksposition, både om karaktererne, men også om tidsperioden, hvor til Torleif svarer, ja, den er mægtig fin, og peger på sin arm. Alt under lettet op og fred og idyl og solskin, indtil en nazist, 35 år, kommer gående hen for at få repareret sin cykel og siger, hallo, ich bin ein Nazi, meine Wand ist meine Fahrrad reparieren zu haben, meine Need ist einer Nazi zu stoppen zu sein, und meine Ghost ist Hitler, siger han, hvortil de to drenge bare står og kigger på ham. De ved godt, at de ikke må hjælpe en nazist, men de er også bange for at blive slået ihjel, hvis de ikke gør det. What to do, tænker de imens, hvilket jeg har tænkt mig at instruere ved, at jeg beder dem om at lukke øjnene, og så placerer jeg en kæmpestor tomat lige foran dem. Og når de så åbner øjnene igen, så ser de rigtig forvirret ud, fordi de havde troet, at der ville stå en nazist, og så får jeg det rigtige ansigtsudtryk. Det kaldes Niels Malmros metoden. Nå, men nazisten siger, nogen, hvad ved vi at sein? Arbejde skynd dig dog, arbejde mag frej. Og til Torleif siger, okay, det er okay. Og hvor begynder at fifle med cyklen. Torbjørn står og bare kigger på sin lillebror. Hvad har du gang i, brormand, tænker han. Noget, der kunne udvikle sig til et interessant konflikt, men i stedet vælger jeg at afvikle konflikten ved at lade Torleif sige, bare rolig, jeg har en plan, hvortil Torbjørn selvfølgelig svarer, okay, dokie, jeg stoler på dig. Torleif puster mere blåt lys på nazistens cykel, indtil han til sidst siger,
Okay, dokie, ich habe deine Fahrrad reparieren. Hvad sagde de? Hvor til nazisten svarer. Dankeschön, jetzt musst ich Juden finden. Grrr! Og kører afsted på sin cykel. Han når dog ikke ret langt, før han vælter på sin cykel, fordi det ene hjul er røget af. Han ligger på jorden og begynder at græde, mens han siger, verdammt! De to drenge griner og smiler til hinanden og løber væk. Scene 5. Interiør Jensens Bøfhus aften. 2019. Familien Jensen er på Jensens Bøfhus for at skabe kontrast til, at de er en sympatisk familie med den rette politiske overbevisning. Alternativet. Lillebror Hans Emil spiser ofte, så spiser softice. Han har 10 balloner i hånden. Storebror Hans Holger kommer tilbage til bordet. Han har ikke noget softice eller nogen balloner. Han siger utilfreds. Fucking spassersoft, min maskine er gået i fucking stykker. Fucking typisk, man er pisseslik-sulten. Men ingen svarer, fordi far Hans er i gang med at døbe sin bøf i den unaturlige gule bernæssauce. Og mor Anne har en iPad med, som hun læser noget politisk på. Så kommer hun elegant med filmens budskab i en replik ved at sige, jeg sidder lige og læser om nazismen, og så kom jeg til at tænke på, hvor mange paralleller man egentlig kan drage mellem Dansk Folkeparti og nazismen. Det er ret uhyggeligt, hvis jeg selv skal sige det. Måske skulle vi lære lidt af fortiden for at forstå fremtiden. Hvortil far Hans svarer, spændende, du har meget ret. Hvortil mor svarer, I kan læse mere om det på iPad'en. Hvortil far Hans ikke svarer, fordi han netop har tykket ned i en møtryk, der var i Hans Jensens bøfhusbøf på grund af dårlig spisested. For han stikker fingeren i munden og fisker først en halv fortand der næsten møtryk ud. Morten kigger først forundret på møtrykken, så på tanden, så får han øje på en tjener, knipser og siger, undskyld mig, garçon. Tjeneren kommer hen til far Hans og siger, hvad siger de? Hvortil far Hans svarer, der var en møtryk i min bærnæs. Hvortil tjeneren svarer, hvis de var klar over, hvor mange ting, som folk finder i vores mad, så sent som for 45 minutter siden, var der en lille dreng, der fandt en negl i en kyllingenugget. Lille pause, så fortsætter tjeneren. Vi er frygtelig kede af den forfærdelige fejl, der er sket, og vi har den dybeste forståelse for og medfølelse med den svige og tårt, som vores frygtelige fejl har forvoldt dem. Vi håber meget, at de vil tage imod denne ballon som et symbol på vores dybeste anger. Jeg havde glemt at sige, at tjeneren havde en ballon med i hånden, som han giver til far Hans, der glædeligt tager imod den og siger, jeg er et godt menneske, fordi jeg er bygget på Ole Bornedal. Så derfor er det helt okay med mig, at jeg har flækket min fortegn, hvortil storebror Hans Holger siger, det er pissegrineren, far. I den dagbog, jeg har fundet, er der også en, der flækker en fortegn ved at spise sovs. Det må jeg fortælle dig om i vores næste scene, som er en fars søn scene. De smiler alle til hinanden. Scene 4 og 5 er Skyggen i mit øje. En film om 2. verdenskrig. Og som 2019. Altså en 2. sideløbende historie, kan man sige. Scene 6. Skyggen i mit øje er verdens bedste replik for fader Ole Bornedal. Interiør British Royal Air Force. Dag. Vi er nu på en ny location, fordi det er en multiplot fortælling. Jeg må bestemt, at vi er på flyvestationen Royal Air Force First Field i Norfolk. Bare rolig, Ronny. Vi filmer det på Fyn, ligesom alle andre danske film, så vi kan få penge at filme Fyn smiley. Bare til slut. Flyvestationen er indrettet, som sådan en nu er, hvilket jeg ikke på stående fod kan beskrive, fordi jeg uden anledning har fyret min researcher. Men der er i hvert fald en masse papir, og så er der blåt. Blå er en god farve på film, fordi den symboliserer mange ting, blandt andet selvtillid, himlen, og så den splittelse, der er i min film. Både mellem 1945 og 2019, mellem Dansk Folkeparti og rigtige mennesker, mellem fortidsboller, og så den afstand, der kan være mellem mennesker på et mere generelt plan. Den er nemlig spændende, og det er det, min krigsfilm handler om. Den er bare forklædt som en krigsfilm. Alt det tror jeg publikum ret hurtigt afkoder, når de ser farven blå i min film. Så derfor behøver jeg ingen lineær dramaturgi i min film. Nå. Men på flyvestationen Royal Air Force First Field i Norfolk, møder vi tre britiske officerer, der alle sammen hedder John. Deres want er det samme, nemlig at bombe Shell-huset, men deres need er at finde kærligheden, og deres ghost er deres dårlige barndom. De er i gang med at planlægge angrebet på Shell-huset. John 1 drikker en kop te, mens han snakker om ingenting med John 2, der spiser baked beans. Sådan lidt ligesom i Pulp Fiction. John 1 siger, hello, Mr. John.
Hvor til John 2 svarer, hello, good sir. Hvor til John 1 svarer, how's the baked beans today? Hvor til John 2 svarer, they're mighty fine, thank you. I'm most certainly enjoying the tomato sauce in which they're lying. It's very delicate, but with a twist. Hvor til John 1 ikke svarer, fordi John 3 entrerer rummet. Han er deres chef, men man kan se på det skilt, han har på maven, hvorpå der står boss. John 3 siger vredt, how can you been talking about baked beans? We are in a world war called World War Number 2. Hvor til John 1 og John 2 i kor svarer, we are truly sorry. Hvor til John 3 svarer, it is okay, just don't do it another time. Hvor til John 1 og John 2 nikker, John 2 siger, what are we going to do today, boss? Og til John 3 svarer, we're going to bomb the Shell House in Copenhagen, Denmark. I sure do hope we don't hit the French school right next to us. There are a lot of children there, and 86 of them could be potentially killed. Hvor til John 1 svarer, mon dieu. Et udtryk, vi så har man lært af sin franske ven Pierre, som vi dog ikke møder i denne film. Parenthes backstory, parenthes slut. John 2 siger, let's get in the planes, then. Hvor til John 3 svarer, yes. Beware of the salt outlying on your windows. It may slur your vision, which could be why you would hit the French school. De smiler til hinanden. Intet kan gå galt med deres plan. Scene 7. Interiør 2019, familien Jensens hus. Storebror Hans Holgers værelse. Dag. Vi er nu hjemme hos 2019-familien Jensen, nærmere bestemt på storebror Hans Holgers værelse, der er indrettet som sådan et nu er, hvilket jeg ikke på stående fod kan beskrive, fordi jeg uden anledning har fyret min researcher. Men der er en masse plakater med nøgne damer og en rød lavalampe, der symboliserer krig. Storebror Hans Holger sidder og læser i 1945 Torbjørns dagbog. Storebror Hans Holger er utilfreds, fordi det regner, hvilket man kan se, fordi at storebror Hans Holger kigger ud på regnvejret og siger, fucking spasserregnvejr, hvorfor skal der altid fucking spasserregne i det her fucking spasserland? For han vender opmærksomheden tilbage mod dagbogen. Ud af dagbogen strammer Torbjørns stemme som voiceover. Kære dagbog, i dag mistede jeg min far. Nej. Kære dagbog, i dag mistede min far sin ene fortand, mens vi spiste opbakksovs. Det viser bare, hvor dårlig tandhygiejnen var i 1945. Før storebror Hans Holger bliver afbrudt i sin læsning af, at far Hans kommer ind på værelset for at have en far-søn-relationsscene. Far Hans mangler nu en fortand, som han jo mistede i scenen på Jensens bøfhus. Parenthes special effects, parenthes slut. Så han ser sjov ud, når han smiler til storebror Hans Holger. Parenthes comic relief, parenthes slut. Far Hans siger, hvad så, søn, ikke? Og til storebror Hans Holger svarer, ikke så meget. Sidder bare og læser i det her fucking spasserdagbog. Det er en fucking grineren. Der er en, der har mistet sin fucking fortand ved at spise opbagt fucking sovs. Hvor til kameraet fuldstændig uden andet, de begynder at ryste. Et trick, jeg brugte på dræberne fra Nibe for at give filmen et intenst håndholdt udtryk i cirka 5 sekunder, før vi er tilbage i et normalt statisk billede. For han siger, jeg synes, det er dejligt, du ikke længere spiller lige så meget Fortnite længere. Hvor til storebror Hans Holger svarer, Fortnite er et fucking spørgselsspil. Dagbøger er fucking meget mere dope. Hvor til far Hans, svarer, det var godt, min dreng. Vi skal have spaghetti med kødsovs til aftensmad. Der er også salat til. Der er pugost i den salat. Hvor til storebror Hans Holger svarer, fucking Jesper, man. Spaghetti med kødsovs er min fucking livret, og jeg overdolerer pugost som en motherfucker. De smiler til hinanden. Så vender storebror Hans Holger opmærksomheden tilbage på dagbogen, hvorfra Torbjørns stemme nu igen strømmer. Kære dagbog, i dag rørte jeg ved Madeleine fra den franske skoles skamlæber. Det var rart. Nu bringer den korte radioavis endnu en scene af Ole Bornedals kommende mesterværk Skyggen i mit øje. Scene 8. Eksteriør. 1945 familien Jensens hus, dag. Vi er igen hos 1945 familien Jensen. Nærmere bestemt er vi foran deres hyggelige hus, som vi kan se er hyggeligt, fordi det har stråtag, selvom det ligger midt inde i København. I baggrunden kan vi se den franske skole, der står klar til at blive bombet lige om lidt. Vi er udenfor i forhaven, hvilket man kan se ved, at der er græs og træer, måske en rosenbusk.
I denne scene skal der i alle indstillinger, ligesom i filmen Over Kanten med Jonathan Spang og Christiane Schaumburg-Müller, være solsikker, der peger mod kameraet for at symbolisere liv og sommer samt venskab, troskab og diskretion, der er temaerne i denne scene. Jeg er ligeglad med, at solsikker normalt kun vender sig mod solen og ikke mit kamera, for i denne scene skal der være solsikker, og der skal ikke være... Og der kan ikke være for mange. Parenthes, bare rolig, Ronny. Vi køber falske solsikker i IKEA. De koster 39 kroner stykket. Har tjekket. Og vurderer, at vi kun skal bruge 500. Der kommer til gengæld nok til, og det kommer til gengæld nok til at tage lidt tid at vende solsikkerne mod kameraet, hver gang vi skifter indstilling. Tid, jeg selvfølgelig godt kunne have brugt på at øve med skuespillerne, men de plejer godt at kunne forstå mig, når jeg spiller for. Så jeg regner ikke med, at det bliver noget problem, parenthes slut. I denne scene er det lillebror Torleif ved hjælp af sin magiske arm i gang med at instruere storebror Torbjørn i, hvordan man giver Madeleine fra den franske skolefinger. En scene, jeg har tænkt mig at instruere ved at hænge en meget lang medisterpølse fast på en fiskestang, og så holde den op foran Torbjørn, og så jeg får det rette perplekse ansigtsudtryk. Lillebror Torleif bruger en halv hjemmebagt bolle til at imitere det kvindelige kønsorgan, mens han siger, du starter med at hvor til storebror Torbjørn gør store øjne og siger, hvor ved du det fra? Var du ikke kun 7 år gammel, eller hvad? Hvortil lillebror Torfleif svarer på engelsk et sprog, han har lært i sin backstory. The magic arm knows what it knows. Hvortil storebror Tornbjørn nikker og siger, jeg havde bare troet, at du skulle bruge den til at hjælpe de britiske piloter, eller hvad? Hvortil lillebror Torfleif smiler skælmst og siger, måske skal jeg som andet vendepunkt i fortællingen. Lige nu i gang sætter jeg dit kærlighedsplot, hvis det er okay. Det skal nemlig helst starte på side 30, og lige nu er vi på side 27, så dit warn er at vide, hvordan man giver pillefinger, og vi kalder det, som vi kalder det her i 1945, til Madeleine fra den franske skole, okay? Hvor til storebror Torbjørn siger, okay, doki, mit warn er at give pillefinger til Madeleine fra den franske skole, det forstår jeg godt. Og vender opmærksomheden tilbage på bollen, som lillebror Tuller er fra i gang med at udhule. Han lader sig med en lille klump blive tilbage for at simulere klitoris, før han siger, og når du er færdig med at æge udenpå, så skal du rulle med den her indeni. Han ruller med dig i klumpen. Der står blå gnister ud af hans magiske handicappede hånd. Storbrøren Torleif siger, og hvad gør man så bagefter? Og til lillebror Torleif svarer, så siger Madeleine fra den franske skole, og så er I færdige. Hvor til storbjørn Torbjørn svarer, tusind tak, storbjørn Torbjørn Torleif. Det er dejligt, at man kan lære sandheden fra en på 7. Nu vil jeg i hvert fald gå ud og bruge det, jeg har lært til at placere mig selv på den franske skole, og dermed drive plottet fremad. De smiler til hinanden. Parenthes, ops, der kunne også komme en nazist ind i den scene. Parenthes, slut. Hvad sker der så? Vil du høre scene 9, altså? Skal vi tage den? Er der mere? Ja, der er mere. Ja, der kan du selv se. Det er skidespændende. Vi er nu ude foran den franske skole. Solen skinner, og der står et flagstang med det franske flag, så vi forstår, at vi nu er på den franske skole. En nazist 35 går forbi, han spytter mod den franske skole og skriger, så hølle mit Frankrig! Ich hasse dich, weil vi er modstandere sind. Men Storbjørn Torleif kommer gående om bag et hjørne. Han ser nazisten, men kigger bare ned i jorden, for det er han, den slags karakter, han er, en der kigger ned i jorden. Hans motivation for at kigge ned i jorden er, at han ikke har nogen magisk arm. Han kigger op igen og ser Madeleine stå på at se fransk ud med et baguette i den ene hånd og en brie i den anden, og sådan en fransk hat oven på hovedet. Han smiler generet til hende og siger, bonjour, med dårlig fransk accent. Madeleine fra den franske skole svarer på fransk halvt dansk med en dårlig dansk accent på grund af sproglige forviklinger af sjove og sørgelige. Bonjour, mon Torbjørn, hvor er det très bien at se dig igen. Vil du have en baguette væk fra mig, stille abri? Og til Storbjørn Torbjørn svarer, nå, jeg vil hellere om bag cykelskuret og give dig pillefinger, hvilket jeg har lært af min lillebror, han har en mærke skam. Og til Madeleine fra den franske skole svarer, tu es din petit fremme i skoene, mon chéri, men okay, det vil jeg gerne så. Hvor til storbror Torbjørn svarer, ulala. Hvorefter de går om bag et cykelskur, storbror Torbjørn stinger en finger op under Madeleine fra den franske skoles kjole og ærer blidt på skamlæberne. Man ser selvfølgelig ikke det på grund af, at de kun er 13 år, så forward er jeg ikke, men i stedet ser man Madeleines ansigtsudtryk, hvilket jeg har tænkt mig at få frem ved at kaste en våd kalklud i ansigtet på hende, så man kan se, at hun er forvirret og ikke synes, det er rart. Madeleine fra den franske skole siger, mon dieu, det er træs kedeligt, det her. Hvortil storbror Torbjørn svarer, bare vent til jeg begynder at rulle. Hvortil Madeleine fra den franske skole svarer, det behøver du altså ikke. Skal vi ikke bare spise macarons i stedet? Hvortil Torbjørn bliver sur og siger, okay, god bedring så, og går.
Han når ikke ret langt før et britisk bombefly, som man kan se er britisk, fordi det er malet som det britiske flag, smider en bombe med på den franske skole. Torbjørn vender sig forfærdet om og kigger efter Madeleine. Han råber, Madeleine! Men der er intet svar. I stedet siger han vredt, fanden så, at de lige skulle ramme den franske skole. Han løber. Skyggen i mit øje. Scene 9. Interiør 2019, familien Jensens hus, dag. Ops, kære Ole. Husk, at du har skrevet følgende med ekstrem tømmermænd, fordi du i går var til fest på Centropa, så måske du ved lejlighed lige skal kigge det igennem for slåfejl og lignende. Indholdet fejler ikke noget, du skriver skide godt. Med eller uden tømmermænd. Glem til gengæld den uheldige episode, hvor du på vej hjem fra festen kastede op ud over dig selv, nærmere bestemt dine bukser. Det var nok, fordi der var så meget svar i dem. Kærlig hilsen, Ole. Nå. Men vi er hjemme hos 2019-familien Jensen igen, hvis hus jo til forveksling ligner 1945-familien Jensens hus, fordi det er det samme hus, bortset fra, at der er mange iPads og andre elektroniske ting i huset nu, f.eks. fladskærme, blender og mobiltelefoner, spots i loftet, brødrester, computer, laverlamper og diverse gadgets, såsom en drone og en elektronisk drikkedunk. På sofaen ligger storebror Hans Holger og læser i Torbjørns dagbog. Han ser utilfreds ud, hvilket man kan se på hans hår. Hans mål i denne scene er at læse dagbog. Hans motivation for at læse dagbog er, at jeg siger til ham, at han skal læse dagbog. Og hans modstand er hans hår og hans mor, mor Hanne, der står og bærer nybagte hjemmebagte boller i køkkenet, der hænger sammen med stuen, fordi det er et køkkenalrum. Hendes mål i denne scene er at bage nybagte hjemmebagte boller. Hendes motivation for at bage nybagte hjemmebagte boller er, at hun gerne vil have samleje med far Hans. Og hendes modstand er, at hun har dej på fingrene. Ud af dagbogen strømmer Torbjørns stemme som voiceover. Kære dagbog, i dag sprang den franske skole i luften lige efter, at jeg havde givet Madeleine fra den franske skole pelfinger. Min finger dufter livligt af fisk nu, og storebror Hans Holger opryder sig i sin læsning af mor Hanne, der kigger ud af køkkenet med dej på fingrene og siger, jeg har fundet på en bedre sammenligning med nazisme end Dansk Folkeparti. Storebror Hans Holger kigger irriteret op for dagbogen og svarer, jeg er fucking spørgsmål lige glad med Dansk fucking spørgsmålparti. Lad mig nu bare fucking læse den her fucking spørgsmål-dagbog i fucking fred. Hvor til mor Arne svarer, det er Rasmus Paludan, der minder mere om nazisme end Dansk Folkeparti. Kender du ham, eller har du spillet for meget Fortnite? Han er meget uhyggelig, synes jeg. Og til storebror Hans Holger bare kigger på hende, som om hun er idiot og siger, jeg er fucking spørgsmål lige glad med Rasmus fucking Paludan. Det eneste, jeg fucking går op i, er mit fucking hår, den her fucking spørgsmål-dagbog. Hvor til mor Arne siger, jeg har dej på mine fingre. Hvor til storebror Hans Holger svarer, fucking sport. Hvor til mor Hanne svarer, vil du ikke hjælpe mig med at få det af, så jeg kan dyrke samleje med far Hans? Det er nemlig min motivation. Hvorefter storebror Hans Holger modvilligt går i gang med at rejse sig op, men inden han når at rejse sig op, bliver han simpelthen suget ind i dagbogen, hvilket jeg har tænkt mig at vise ved, at der kommer blåt lys ud af dagbogen og sådan noget magisk plingelingmuslik, sådan lidt julekalender-style. Storebror Hans Holger når lige at kigge forvirret på mor Hanne, før han går i opløsning. Bare rolig, Ronny, parentes. Vi fikser det i post, bliver noget med nogle special effects meget billigt nu til dags, parentes slut. Scene 10. Interiør. 1945-familien Jensens hus, dag. Vi er tilbage hos 1945-familien Jensen, hvor mor Tove fra Torkild og lillebror Torleif sidder ved spisebordet. Deres mål i scenen er at spise hjemmebagte, nybagte boller. Deres motivation for at spise hjemmebagte, nybagte boller er, at de er sultne, og deres modstander er ingenting. De hygger dem, hvilket man blandt andet kan se ved, at de spiser hjemmebagte, nybagte boller, hvilket man ved, at de er, fordi mor Tove siger, om, disse boller er rigtig nok nybagte, hjemmebagte, hva? Om. Og til lillebror Torleif svarer, se mig, jeg smør på med min magiske arm. Og efter han smør på med sin magiske arm, hvilket han nærmere bestemt gør ved at stikke hele sin handicappede arm ned i smøret, hvorefter han trækker det op som et smørspor efter sig. Det hele lander let og elegant i en klump på bollen. Mor Tova fra Torkild kigger stolte på ham, mens fra Torkild siger, jeg er glad for at se, at du bruger din magiske arm til noget fornuftigt, Sønneke. Og til alle smiler til hinanden, så lyder der pludselig et højt plop, og storebror Hans Holger sidder pludselig med ved bordet. 1945-familien Jensen kigger overrasket på ham, hvilket jeg tænkte mig at instruere ved at holde en meget stor skinke med en påtegnet smiley op foran ansigtet på dem. Storebror Hans Holger kigger lidt rundt, før han siger,
Hvad fuck foregår der? Hvor fuck er jeg fucking henne, mand? Hvad er det for et fucking spasserhus, jeg er havnet i? Hvor fuck er min iPad? Og til lillebror Torleif siger, er du en nisse? Mens han prikker til storebror Hans Holger med sin magiske arm, hvor til storebror Hans Holger reagerer ved at sige, hvad fuck sker der med din fucking spasser, mand? Er du mongol eller hvad, din fucking spasser? Og til sin lillebror Torleif svarer, nej, jeg er magisk. Jeg er faktisk den vigtigste karakter i denne historie, fordi jeg er den, der kan skubbe plottet fremad, fordi du bare er sådan en perspektiveringskarakter. Hvortil storebror Hans Holger svarer, hvad fuck? Bor du det der analyse på mig, eller hvad? Hvortil lillebror Torleif ikke når at svare noget, fordi storebror Torbjørn kommer græden ind i stuen. Storebror Hans Holger siger, hallo, hvorfor fucking spasser græder du, din fucking spasser? Hvortil storebror Torbjørn svarer, jeg græder to årsager. Et, fordi Madeleine fra den franske skole synes, at min pillefinger var kedelig, og to, fordi den franske skole er blevet bumpet. So sad. De andre kigger på ham med store øjne. Den korte radioavis Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm bringer dig her scene 11 af Ole Pornedals samtids-fortids-periodedrama Skyggen i mit øje. Interiør, fly, dag. Vi hopper nu lidt i tiden, hvilket man sagtens kan i en multiplot fortælling. Nærmere bestemt hopper vi ind i det fly, der bombede den franske skole. Jeg ved ikke, om der var flere fly, der bombede den franske skole. Det må jeg lige google ved lejlighed. Men fra nu sidder piloten John 1, altså spiser baked beans, som man hurtigt kan afkode, og han er fra England og ikke fra for eksempel Nazi-Tyskland. Hvis jeg skulle vise, at John var fra Nazi-Tyskland, ville jeg nok have givet ham et meget stort bratwurst i hånden i stedet for, og eventuelt kalde ham for Wolfgang, eller Adolf, og så bede ham om at se ondt ud, hvilket jeg nok ville instruere ved at tage en meget stor kat, og så hive den i halen foran ham. Jeg synes forklaringen om, at man kom til at bombe den franske skole, fordi der var saltaflejringer på flyets vinduer, og sigtbarheden derfor var dårlig og lidt kedelig. Så derfor har jeg taget mig den kreative frihed at ændre det til, at man kom til at bombe den franske skole, fordi der kom en titan i form af en meget stor svane og skyggede for udsigten. Lad mig lige forklare. I går var jeg inde og se den nye Godzilla-film. Den der, der handler om en masse titaner, der bekriger hinanden, blandt andet Godzilla. Der er jo en form for drage, hvilket der mangler, var meget og svung i. Og så kom jeg til at tænke på, at der mangler svung i dansk film, og derfor kom jeg så til at tænke på, hvordan man kunne få mere svung ind i dansk film ved for eksempel at lave troværdigt dansk monster, og det ville jo så unægteligt være en meget stor svane, hvis trick så ville være, at den ville kunne brække ens arm. Jeg håber, at det giver mening. Gør det måske kun, hvis man har set den nye Godzilla-film, men stadig. Nå. Men John 1 sidder i flyvemaskinen og kommunikerer via flyets intercom med John 2, der sidder hjemme på flyvestationen. John 1 siger, hello, John. Og til John 2 svarer, g'day, mate. How's it going in the airplane? Og til John 1 svarer, oh, mighty fine, thank you. I'm eating the baked beans right now. They are most certainly delicious, but with a twist, because I'm eating them inside an hard-boiled egg. Og til John 2 svarer, you are most certainly a talented pilot. If you can eat things while you fly the airplane, I knew I hired you for a reason. What's it, John? It's for... oh my God, what is that? A gigantic swan! What's it, John? It's a hundred for the baked beans or the hard-boiled egg. A spider ud mod den kæmpestore svane, der flyver over den franske skole skygger for den. John Toe siger, why is there a gigantic swan in a tall-piercing tale about the bombing of the French school in Copenhagen? What's it, John? It's for, I don't know, but I think it is because it is more interesting that way, because the gigantic swan symbolizes Hitler. Oh, that makes sense, Swar John too. Hvor til John 1 svarer, fordi den ikke svarer, fordi den kæmpestore svane basker med vingerne og rammer hans flyvemaskine, så den snurrer rundt i luften. Parenthes, bare rolig, Ronny, jeg har styr på, hvordan man laver den slags ting. Bare se på nattevagten, parenthes, slut. Bagefter stikker svanen hovedet ind og vinduet og brækker John 1 sammen. John 1 siger, oh, my arm! It is broken by the swan! Og til John 2 ikke når at svare, før John 1 ved et uheld kommer til at smide sin pumpe ned over den franske skole. Han siger, oh my God, what about all the children? I hope there's a guy
with perhaps a magic arm that can save all of the children, except 86 of them, that dies from my accidental drop. Goddamn swan! Siger John 8, før hans fly styrter ned. Jeg ved ikke, om flyene rent faktisk gjorde det, men nu gør de altså. John 8 skriger højt og hjerteskærende, mens han siger, Say goodbye to my wife and son for me! Scene 12. Interiør 1945-familien Jensens hus. Dag. Vi er tilbage hos 1945-familien Jensen, hvor mor Tove fra Torgild, lillebror Torleif, Storbjørn Hans Holger sidder omkring spisebordet og spiser nybagte hjemmebagte boller. Storbror Torbjørn græder stadig, hvilket publikum nok har glemt, hvorfor han gør. Så derfor siger han lige, Jeg græder, fordi det Madeleine fra den franske skole synes, at min pilfinger var kedelig, og fordi den franske skole er blevet pumpet. Det er meget trist, synes jeg. Det går ondt i selvtilliden. Hvor til storbror Hans Holger svarer, Hallo? Hvorfor er du så en lille fucking spasser, hva? Dit lille fucking tyvefjes. Er du grim i dag, hva? Er du det, hva? Fucking ja, du er, mand. Hvor til mor Tove kigger alvorligt på ham og siger, Måske skulle du starte med The Man in the Mirror, min ven. Til storebror Hans Holger siger, Hvad fuck? Bruger du det der psykologi på mig med sådan en fucking spasser-reference til Michael fucking Jackson, eller hvad? Hvor til mor Tove siger, Michael fucking Jackson? Han ved jeg ikke, hvad mere, min ven. Det er over 1945 her i huset, min ven. Vi kender kun Birte Kær, min ven. Hvor til storebror Hans Holger svarer, Nå, Birte fucking Kær skulle da ikke fucking spasser opfundet endnu. Det er en fucking spasser-kont. Hvor til mor Tove siger, Nå nej, ups, jeg researcher lige senere på, hvad man hørte i 1945. Hvad efter lillebror Torleif rejser sig op og siger, Nu vil jeg gå ud og bruge min magiske arm til noget fornuftigt på den franske skole. Og til storebror Hans Holger svarer, Jeg fucking spasser hjælper dig med dit fucking spasserprojekt, din lille fucking faggot. Altså han rejser sig op. De kigger alle sammen på storebror Torbjørn, hvis karakter jo er en bange karakter. Så derfor rejser han sig ikke op, så siger lillebror Torleif, Dit nit er at hjælpe mig med at redde den franske skole, så rejs dig nu op og lad være med at være så bange hele tiden. Det er din character flaw. Hvor til storebror Torbjørn svarer, Nå ja, det havde jeg lige glemt. Og rejser sig op. Sammen går de tre ud af døren. Det var scene 11 og 12. Aule Bornedals skyggen i mit øje. Oplæst af Kirsten Birgit Schøtz-Kratzersholm. Knap så elegant. Så er det blevet tid til scene 13 og scene 14, og måske også scene 15, men i hvert fald afslutningen af Ole Bornedals fantastiske samtids-fortids-nationale-internationale drama Skyggen i mit øje. Scene 13. Eksteriør den franske skole. Dag. Vi starter på et droneskud, og den kæmpestore titansvane flyver rundt i luften. Titansvanen er grå og stor og siger sådan nogle u-u-u-lyde, fordi det er sådan titaner kommunikerer med hinanden, har jeg lært af min oplevelse med at se Godzilla-filmen. Jeg tror, at jeg har tænkt mig at instruere de lyde ved at optage Lars von Trier, eller Lars Trier, som jeg kalder ham, fordi det er det, han hedder, lige inden han kaster op. Det er måske også det, de har gjort på Godzilla-filmen, hvor skal vi vide det fra? Det er også lige meget. For det at lave film er jo i vid udstrækning bare at kopiere andre folk, der også laver film. Bare se på Terrence Malick. Han kopierer for eksempel mig. Nå, men Godzilla-filmen inspirerede mig meget, både i forhold til lyduniverset, men også i forhold til, at jeg jo desværre spiste for meget blandt selv slik, og derfor faldt i søvn under den sidste halve time af Godzilla-filmen. Jeg tænker ikke, at jeg kan glippe noget væsentligt. Jeg faktisk synes, jeg, at det er meget rart, hvis man konstruerer sin film sådan, at man ikke behøver at se den sidste halve time af den. Det gjorde jeg for eksempel med 1864, både filmen og serien. Der fik jeg filmens budskab og plot flettet ind i replikker sådan lidt løbende. Og det fungerede godt, synes jeg, så det har jeg også tænkt mig at gøre med denne film. Nå. Men altså, vi er på den franske skole, eller... Men nej, vi mangler lige nazisternes reaktion. 2 sekunder. Scene 14. Interiør Shellhuset dag. Vi er hos nazisterne, der vist nok sidder i Shellhuset og kigger over på den franske skole, der lige er blevet bombet. I baggrunden kan vi høre lyden af titansvanens vinger, der blaffer. Shoo, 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 siger det. Hvilket jeg har tænkt mig at instruere ved at få Susanne Bier til at nyse med sin store næse ned i mikrofonen.
Nazisterne sidder alle sammen og spiser bratwurst, så vi kan se, at det er fra Nazi-Tyskland. Jeg er nemlig principielt imod, at mine skuespillere har nazi-uniformer på, fordi jeg ikke vil vise hagekors i Biografklub Danmark. Men jeg tror altså godt, at man forstår, at de er onde bare ved, at de spiser pølser til at tysk. Nå, men der sidder tre nazister i et lokale fyldt med tyske papir og nazigul. De hedder alle sammen Wolfgang, og Wolfgang et siger, mens han tager en bid af sin bratwurst. Oh mein Gott, siger dem, de französische Schule, i stedet for von uns bombardier. Haha, das ist Spaß. Hvortil Wolfgang II tager en bid af sin pølse og svarer, ich glaube, das ist because of die gigantische Titanschwan in die Luft. Hvortil Wolfgang III tager en bid af sin pølse og svarer, ahahaha, es war smart, dass wir Hitler zu ein gigantischer Titanschwan transformiert haben. Die Schwan heißt Herr Schwan und es kann einen Arm brechen. Hvortil Wolfgang I ikke svarer, fordi han har fået en pølsebid galt i halsen. Måske dør han, men vi klipper ud, før vi finder ud af det. Scene 15. Eksteriør den franske skole dag. Tilbage til det rigtige drama. Nemlig det, der udspiller sig på den franske skole, hvor storebror Torbjørn, lillebror Torleje fra storebjørn Hans Holger, storebror Hans Holger, kommer gående. Der er mange murbrokker, som man kan se, at den franske skole der er blevet pumpet. Midt i en særdeles stor bunker med murbrokker ligger den britiske pilot Janet. Han er ikke død. Men tæt på, han dør, hvilket man kan se ved, at han har blod ud af munden. Jeg tænkte mig at instruere det ved at sige til ham, at der er ham, der skal spille Janet, forhåbentlig Hugh Grant, og han skal forestille sig, at han er ved at dø. Nå, men de tre kommer gående, og så får de øje på Janet, fordi Janet siger, oh, hello, good sirs, it was me who accidentally broke the French school. I'm sorry, please forgive me. What about all the children? Can you please tell me what happened to all the children? Mens han spiser baked beans. Han fortsætter, these are probably the last baked beans I will ever eat because I am going to die. I am so sad because it is so delicious, but I have unfortunately run out of eggs to put them in, so therefore I am just eating them out of the can. Og efter han begynder at græde, de tre unge drenge står og kigger på ham. Storebror Torleif og lillebror Torleif. Torbjørn og lillebror Torleif ved ikke, hvad de skal sige, fordi de ikke forstår, hvad John 1 siger, fordi at de ikke kan tale engelsk. Fordi at de ikke havde engelsk i skolen dengang, tror jeg i hvert fald. Må lige researche ved lejlighed, mens storebror Hans Holger kigger på John 1 og siger, the fucking retarded children are motherfucking dead, you fucking retarded faggot pilot. Why are you eating this motherfucking fuck nugget food? Og efter at jeg storebror Hans Holger vender sig om mod storebror Torbjørn og lillebror Torleif og oversætter, den her fucking spasser idiot har fucking spasser ødelagt den her fucking spasserskole, så alle de her fucking spassersbørn er døde, og nu er han selv ved at fucking spasser dø, mens han spiser de her fucking spasserbønner. Hvor til lillebror Torleif svarer ved at sige, jeg kurerer ham med min magiske arm, hvis jeg lige må smage hans bønner. Sig det til ham. Hvortil storebror Hans Holger vender sig mod John 1 og siger, you can motherfucking survive if you give my motherfucking faggot friend some of your motherfucking baked beans. Hvortil John 1 svarer, but I am hungry. Hvortil storebror Hans Holger svarer, do you want to motherfucking live or do you want to motherfucking eat your motherfucking baked beans, you motherfucking faggot? Hvortil John 1 svarer, I would like to live, please, senor. Hvortil John 1 rækker lillebror Torleif de baked beans, hvortil lillebror Torleif kvitterer ved at røre John 1 på panden, så han bliver rask. Men i stedet for at hjælpe dem med at redde børnene på den franske skole, så vælger John 1 bare at flygte, fordi det er en meget stor titansvane, der kommer flyvende imod dem. Storbjørn Torbjørn får lige en replik for at retfærdiggøre, når overhovedet med i den her scene. Åh nej, der kommer en meget stor svane, jeg håber ikke, den har tænkt sig at brække vores arme, siger storebjørn Torbjørn, mens han kigger og skærmer sig mod svanen. Storebror Hans Holger kigger på, mens han siger, nå, hvorfor fucking skærmer du dig, din lille fucking fucker? Den her fucking spassersvan kan bare komme og spassertage mig lige midt på den franske fucking spasserskole. Men svanen har kurs mod lillebror Torleif og tager fat i hans magiske arm, som nu endelig får sit payoff, fordi den magiske arm simpelthen ødelægger den kæmpe store titansvan. Alternativt viser det sig, at lillebror Torleif også er en titan, for eksempel ved at han bliver til et meget stort pindsvin. Det kommer lidt an på budgettet. I hvert fald har de den her kamp med noget blåt lys, mens lillebror Torleif siger, det er dejligt at have en magisk arm, hvortil de to andre bare nikker. Da titansvanen er død, vender storebror Hans Holger sig om mod de andre to og siger, jeg tror, at det er meningen med min karakter, at den skal forløses nu. Så fra nu af vil jeg ikke bande mere. I stedet vil jeg allerholdt sige, så for Sørensen, når noget ikke går, min ven. For han forsvinder med et stort plop.